Jorvik Balling. Du vidste ikke, om jeg nogensinde kom tilbage igen. Hvad skete der dernede? Du skrev aldrig rigtig noget om til dine breve. Jeg kan ikke vende hjem, Smed. Du skrev også heller ikke alle dine breve. Espen, ich habe deine Frau gerade gesagt. Vielleicht bist du doch nicht so ein großer Held. Aber ich gehe ab, Nubel. Ich habe nur gemalte Führer, wer hier er igen. Und deshalb ist es mir eine große Ehre, hier heute die Nachricht zu überbringen, dass Espen Mikkelsen an die Front zurückkehren wird, sobald er genesen ist. Berichte über Deserteuren häufen sich. Wir müssen den Leuten klar machen, dass wir sowas nicht akzeptieren. Mönke, Karl, Störster, Niederländischer Dorn. Hat mir gesagt, sie waren lebendig oder tot. So sit man lilla de grolia stille, so söde li skau, som kulen i skau, som langt. Skal der væk, Mikkel? Stop! Christine! Jeg kender dig. Nu skal jeg vente på dig igen. Jeg har gjort forfærdelige ting. Det har gjort for at komme hjem til dig og Karl. Hvad er vigtigere end det? At vi ikke mister os selv. In der Liebe und im Krieg, Mann. Der Liebe und im Krieg. Jeg skal ikke vente på mig igen. Jeg skal ikke tilbage til den krig. Jeg dør hernede. Mein Mann und mein Leben zurückhaben!